italiensk Johansen, som fyldte 100 år her den 30. juli, er de flyttet til Munkebo i 92. Altså, der var hun 96 år. Og hun har hisse boet op hos sin nevø Børge Falk Hansen og Birte Falk Hansen. Men nu har hun valgt at flytte i egen bolig. Og der er det, jeg kunne godt tænke mig at spørge, er det, du er jo inde i København, og du er du født i København? Ja, jeg er københavner med K. Ja. Boet midt inde i byen. Midt i København? Ja. Det vil sige, jeg har boet to steder. Jeg har boet noget, der hedder Serietsløvværet, lige over for fælleden på Østerbro. Ja, ja, ja. Og så har jeg boet i noget, der hedder Vingårdstræde. Ja. For i Asylgade, der havde vi en stor papæskefabrik. Nå, ja. Papperpapir. Nå. Emballage. Ja. Ja, du har boet lige over for Det Kongelige Teater, ikke? Ja, jeg havde 2 minutter derovre. Ja. Så der gik jeg jo tit over. Ja. Hvor gik du i skole hen, Adi? Ja, vi var på en nærmest privat, for vi var ikke mere end mellem 30 elever. Nå. Og det var nærmest sådan en familieskilsmisse, før far og mor var skilt og skuespillere. Ja, det var en kostskole, var det ikke? Ja, Estrup. Estrup kostskole? Ja, foranværende excellensen, ja. Estrups søns. Ja. Var det en god skole, eller? Ja. Vi havde det dejligt, og... Jeg kan huske, du har fortalt mig, at vi har snakket sammen meget ned på centret. Ja. Der kan jeg huske, du har fortalt mig, at du blandt andet har gået i skole sammen med, var det Else Skovbo, eller? Jeg delte værelse med Else Skovbo på kostskolen, ja. Ja. Så kan jeg huske, du har fortalt mig en historie om en tryllekunstner. Nå, vi havde også en, ja, og det var, de var udlændinge, ja. Så han blev sendt over til os. Ja. Nå, det var for øvrigt oppe mellem Kvistgård og... Nå, jeg kan ikke huske. Nej. Men det var i hvert fald stationen, der var skole. Det var ham, der stammede. Sønnen stammede så. Ja, han og faren sagde til ham, men der, hvis du kan gå en hel dag uden at stamme, ja, så skulle du få en 2 kroner. Ja. Og så gik han, og han snakkede jo meget forsigtigt og passede på. Ja. Og så om aftenen siger han til sin far, far, må jeg nu få min 2 kroner? Ja, så stammer jeg. Og så fik han ikke nogen 2 kroner. Nej, nej. Det synes jeg var så synd. Det var synd. Ja. Er det, hvad har du lavet i dit liv? Jeg har jo været husmor. Ja. Jeg har været på Statstelegrafen i 15 år. Nå, nå. Inde på Købmagergade. Ja. Og ja. Så har jeg været gift med Jordens stærkeste mand. Ja. Det var så det, I havde den der Carsten Essig. Ja. Ja. Min 80 var startet den i 80'erne. Nå. Og så overtog min mand. Ja. Og så drev I den i? Ja. Indtil? Ja, jeg drev den 16 år efter, min mand var død. Ja. Jamen, som jeg havde sagt, drev, for jeg havde ikke meget begreb om sådan noget. Nej, nej. Men den kørte da. Ja. Ja, det var en temmelig stor fabrik. Ja, det var en af byens 5 største. Ja. Det... Landets 5 største. Ja. Lå den i København? Ja, den lå inde i Asylgade midt ved Kongens Nytorv. Ja. Det var bare lige hen om hjørnet, så lå den der. Ja. En 3-etages hus var det. Jeg ved også, at du er meget sportsinteresseret. Jeg har været. Ja, du er da stadigvæk, du siger stadigvæk. Ja, jeg ser meget sport. Ja. Fodbold og svømning og alt, hvad der er. Og cykling? Ja. Ja. Nu er der jo cykeltur igen. Igen, ja. Er det svært? Ja, nu kommer der Spanien rundt også nu her. Hva? Inden ret længe, jeg ved ikke, hvornår det starter. Jeg så bare lige til. Ja, jeg havde også hjemme en cykelstående, jeg sad og rullede rundt på. Nå. Ja, men, men nu, du har da gået til landskamp og sådan noget. Ak, ja. Vi boede jo en årgang inde i noget, der hedder Serietsløvværet på Østerbro, lige ja, over for fælleden. Ja. Så vi var jo til alt, hvad der hed landskampe og ja, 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 så videre. Ja. Så har du set både Danmark, Sverige og... Ja, og Norge. Jeg har været alle steder. Ja. Manden var for øvrigt mad i fisker. Nå. Han tog gerne hver sommer op til Norge sammen med en 5-6 kammerater. Nå, fordi de var oppe og fiske laks. Ja. Og så var han mad i jæger. Ja, vel, ja, ja. Så jeg er både fiskekone og jægerkone, ja.
Så har du prøvet at tilbrede fasaner og... Ach, ja. Ja. Men det sørgelige er jo, at efterhånden, som man bliver ældre, så tror folk, at man er uhjælpsom. Ja. Ja, og jeg siger, jamen, jeg ved meget mere, end I ved. Ja. Er det til sidst, hvordan du blev 100 år og haft et godt liv? Ja, det har jeg haft et dejligt barndom, og jeg har haft en dejlig ungdom, jeg har haft et dejligt ægteskab, ja. Og jeg har haft en god alderdom. Ja. Er du glad ved at bo her i Munkevo nu? Ja, jeg har, og nu har jeg jo efterhånden. Det er lidt svært til at begynde med, for de familier, man kommer sammen med, de har jo voksne børn, og som igen har familie, som de sidder og snakker om, ikke? Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det forstår jeg godt. Og så sidder man der og gaber og kender ikke en sjæl af dem. Ja. Men jeg har været heldig, for jeg kender jo hele familien her. Ja. Birthers familie. Ja. Og det er meget søde mennesker. Ja. Var det svært at flytte? Du kommer fra København og herover, ikke? Ja, men det var fordi, jeg var blevet dårlig. Jeg havde fået nogle anfald. Nå. Og så havde vi snakket om det, og ja. Så tog jeg herover. Ja. Men jeg synes alligevel også, det er stærkt og flot, at du så, når du 100 år vil have dit eget. Jo, det er det, når man er hos familie. Birthe er dygtig og meget hjælpsom, yeah. Men jeg kunne ikke forlange, at hun skal gå og varte mine gæster op, hvis jeg inviterer gæster. Nej, det er rigtigt. Og jeg kunne heller ikke forlange, at hun skal gå og lave mad til dem. Nej. Og så blev vi enige om, at jeg ville gerne have noget selv. Det kunne de godt forstå. Ja. Hvad så er du, nu du er flyttet herned, det er jo også en omvæltning. Ja. Indtil jeg kommer i orden. Ja, men der fik jeg jo et lille chok, fordi jeg fik det så sent at vide. Nå. Bare et par dage før min fødselsdag. Nå. Og nu havde jeg fået noget. Nå. For jeg havde spurgt ham, om der var noget, jeg kunne få. Det kunne jeg ikke. Jeg var jo ikke syg nok, og jeg var heller ikke gammel nok.